Konkret så bygger vi på den viden, som danske nødhjælpsorganisationer og udviklingsorganisationer har opbygget gennem mange, mange år. De kender noget til de lokale behov i Afrika. De kender noget til de sociale forhold. En hel masse viden, som er afgørende for, at erhvervslivet får indsigt i de løsninger, som er efterspurgt. Og ved så også at koble forskningsviden på, jamen, så får vi state of the art knowledge på både teknologier og metoder til virkeligheden erhvervslivet. De kommer ikke bare med et produkt, som de tror er rigtigt, men faktisk skal udvikle sammen med slutbrugeren lokalt. Men man sparer rigtig meget tid, man sparer mange ressourcer i forhold til, at man måske sidde og tegne og øve sig ved skrivebordet herhjemme. Men det man dag et, så at sige, kan få adgang til samarbejdspartnere lokalt, gør man får indsigt i markedsbehovene, markedsforholdene. Og for det andet, så gør det jo, at man kan samarbejde sammen med slutbrugeren omkring at udvikle og teste løsningerne. Så når man kommer til kommercialiseringen, så har man en masse forskellige processer igennem et samarbejde med både NGO'erne, slutbrugerne og forskerne, som virkelig gør, at man er meget, meget tættere på markedet og hurtigt kan komme igennem. Vi har jo gennem årene her etableret en række projekter. Sigtet var oprindeligt, at vi skulle lave 4, nu er vi oppe på, at vi er i gang samlet set på 11 projekter her i Access to Innovation-regi. Og det spænder fra toiletløsninger, der målretter sig fattige folk i slumområderne i de større byer. Det har sigtet på små mini-elnet, der systemteknik har båret det frem gennem de seneste år, ud til de fjernliggende områder, f.eks. i Uganda, hvor kun 93% af befolkningen ikke har adgang til energi i dag. Vi har kigget på kyllingprojekter. Så en række projekter i virkeligheden, som har vist, at det ikke bare er en god idé, men det kan faktisk også medføre, at vi laver nogle konkrete arbejdspladser herhjemme. Mulighederne for Access to Innovation fremadrettet er jo, at vi kan sige, vi har vist nu, at metoden, ideen fungerer. Der sker noget i praksis. Og jeg tror, at det, som Norddanmarks EU-kontor kan være bannerfører for de kommende år, det er virkelig både at lave et dansk fyrtårn på, hvordan man kan samarbejde med de her partnerskabsmodeller, men faktisk også gå ud i den globale verden og vise, jamen nordisk viden og teknologi og know-how, tilgang til, hvordan man laver nye kommercielle bæredygtige løsninger. Det kommer fra Nordjylland, og det har også interesse bredere ud.